Byfoden stod ved det åbne vindue. Han var i manchetskjorte med brystnål i kalvekrøset og overordentlig velbarberet. Selvgjort arbejde. Dog var han kommet til at give sig et lille snit, men hen over det sad en lap avispapir. Hør du, lille, råbte han. Og den lille var ingen anden end vaskekonens søn, der netop gik forbi og ærbødigt tog sin kasket af. Den var knækket i skyggen og indrettet til at putte i lommen. I de fattige, men rene og særdeles vellappede klæder og med svære træsko stod drengen ærbødig, som var det for kongen selv, han stod. Du er en god dreng, sagde byfoden. Du er en høflig dreng. Din moder skyller vel tøj nede ved åen. Der skal du gå ned med det, du har i lommen. Det er en slem ting med din mor. Hvor meget har du der? En halv pejl, sagde drengen med forskrækket og halvt sagte stemme. Og i morges fik hun det samme, vedblev manden. Nej, i går var det, svarede drengen. To halve gør en hel. Hun dur ikke. Det er sørgeligt med den klasse af folket. Sig til din moder, at hun skulle skamme sig. Og bliv aldrig du en drukkenbold, men det bliver du nok. Stakkels barn, gå nu. Og drengen gik. Kasketten beholdt han i hånden, og vinden blæste på hans gule hår, så det rejste sig i lange totter. Han gik om på gaden, ind i gyden, ned til åen, hvor moderen stod ude i vandet, ved tostolen, og slog med tærsklen på det svære linned. Der var strømning i vandet, til vandmøllens sluser var op. Lanet drev for strømmen, og det var nær ved at rive tostolen om. Vaskekonen måtte holde imod. Jeg er nær ved at sejle, sagde hun. Det er groft, at du kommer, for jeg kan trænge til at få lidt hjælp på kræfterne. Det er solidt herude i vandet. I 6 timer har jeg stået her. Har du noget til mig? Drengen tog flasken frem, og moderen satte den for munden og drak en slurk. Åh, hvor det gør godt. Hvor det varmer. Det er lige så godt som varm mad, og det er ikke så dyrt. Drik, min dreng. Du ser så bleg ud. Du fryser i de tynde klæder. Det er jo også efterår. Vandet er koldt. Bare jeg ikke bliver syg. Men det gør jeg ikke. Giv mig en tår endnu, og drik også du. Men kun en lille dråbe. Du må ikke vente dig til det, mit stakkels fattige barn. Og hun gik om broen, hvor drengen stod, og trådte op på land. Vandet drev fra sivmåtten, hun havde om livet. Vandet flød fra hendes skørt. Jeg slider og slæber, så blodet er færdigt at springe ud af mine neglerødder. Men det er det samme, når jeg kun hæderligt kan få dig frem, mit søde barn. I det samme kom en noget ældre kone, fattig i klæder og skind, halt på det ene ben og med en mægtig stor forloren krølle over det ene øje, der skulle skjules af krøllen, men det gjorde skavanken mere kendelig. Det var en veninde af vaskekonen. Halte Maren med krøllen, kaldte naboerne hende. Stakkel, hvor du slider og slæber og står i det kolde vand. Du kan nok trænge til det, der varmes ved, og dog har man ondt af den dråbe, du får. Og nu var snart hele byfogens tale til drengen bragt vaskekonen. For Maren havde hørt det hele, og det havde ærget hende, at han talte således til barnet om dets egen moder, og om den dråbe, hun tog, lige i det byfruen gjorde stort middagsskalas med vin i flaskevis. Fine vine og stærke vine, lidt over tørsten hos mange, men det kalder man ikke at drikke. Det dur, men du dur ikke. Så har han talt til dig, barn, sagde vaskekonen, og hendes læber bevægede sig sidrende. Du har en moder, der dur ikke. Måske har han ret, men til barnet skulle han ikke sige det. Dog for det hus kommer meget over mig. I har jo tjent der i går, da byfruens forældre levede og boede der.
Det er mange år siden. Der har spist mange skæppe salt siden den tid, så man kan nok tørste. Og Maren lå. Der er stor middag i dag hos byfoden. Den skulle have været sagt af, men nu blev det dem for Sille, og maden er lavet. Jeg har det fra gårdskarlen. Der er for en times tid siden kommet brev om, at den yngre broder er død i København. Død, udbrød vaskekonen og blev lige bleg. I dog, sagde konen. Tager I det så nært? Når I kendte ham, fra I tjente der i huset. Er han død? Han var det bedste, det mest velsignede menneske. Vor Herre får ikke mange som ham. Og tårne løb hende ned ad kinderne. Åh, min Gud, det går rundt med mig. Det er fordi, jeg drak flasken ud. Jeg har ikke kunnet tåle det. Jeg føler mig så ilde. Og hun holdt sig op til plankeværket. Herre Gud, I er ganske dårlig, mor, sagde konen. Se dog til, det kan gå over. Nej, I er rigtig syg. Det er bedst, jeg får jer hjem. Men tøjet der, det skal jeg nok tage mig af. Tag mig under armen. Drengen kan blive her og passe på så længe. Så skal jeg komme og vaske resten. Det er en lille klat kun. Og fødderne vaklede under vaskekonen. Jeg har stået for længe i det kolde vand. Jeg har ikke siden i morges fået vådt eller tørt. Jeg har feber i kroppen. Åh, Herre Jesus, hjælp mig hjem. Mit stakkels barn. Og hun græd. Drengen græd og sad snart ene ved åen ved det våde tøj. De to koner gik langsomt, vaskekonen vaklende, op ad gyden, om ad gaden, forbi byfodens gård, og netop uden for den sank hun om på brostenene. Folk samlede sig. Haltemaren løb ind i gården om hjælp. Byfoden med sine gæster så ud af vinduerne. Det er vaskekonen, sagde han. Hun har fået lidt over tørsten. Hun dur ikke. Det er skade for den kønne dreng, hun har. Jeg har sandelig godhed for barnet. Moderen dur ikke. Og hun blev bragt til sig selv igen og led til sit fattige hjem, hvor hun kom i seng. En skål varmt øl med smør og sukker gik den skikkelige Maren at lave. Det var den medicin, hun troede var den bedste. Og så gik hun til skyllestedet, skyllede meget dårligt, men velment, trak egentlig kun det våde tøj i land og fik det i en kasse. Ved aften sad hun i den fattige stue hos vaskekonen. Et par brunede kartofler og et dejligt fedt stykke skinke havde hun fået hos byfodens kokkepige til den syge. Det nød drengen og Maren godt af. Den syge glædede sig ved lugten. Den var så nærende, sagde hun. Og drengen kom til sengs. Den selv sammen med hvilken moren lå. Men han havde sin plads på tværs ved fødderne, med et gammelt gulvtæppe over sig, syet sammen af blå og røde strimler. Og det var lidt bedre med vaskekonen. Det varme øl havde styrket hende, og lugten af den fine mad gjorde godt. Tak, du gode sjæl, sagde hun til Maren. Alt vil jeg også sige dig, når drengen sover. Jeg tror allerede, han gør det. Hvor sød og velsignet han ser ud. Med de lukkede øjne. Han ved ikke, hvorledes hans moder har det. Vor Herre lad ham aldrig prøve det. Jeg tjente hos kammerrådens, byfodens forældre. Så traf det sig, at den yngste af sønnerne kom hjem. Studenten. Dengang var jeg ung, vild og gal, men skikkelig. Det tør jeg sige for Guds ansigt, sagde vaskekonen. Studenten var så lystig og glad,
så velsignet. Hver bloddråbe i ham var retskaffen og god. Bedre menneske har der ikke været på jorden. Han var søn i huset, og jeg kun tjenestepige. Men vi blev kærestefolk. I tugt og ære, et kys er dog ikke synd, når man rigtig holder af hinanden. Og han sagde det til sin moder. Hun var som var herre for ham her på jorden, og hun var så klog, kærlig og elskelig. Han rejste bort, og sin guldring satte han på min finger. Da han vel var borte, kaldte min madmor mig ind for sig. Alvorlig, og dog så mild stod hun. Talte, som vor herre ville kunne det. Hun klarede for mig afstanden i ånd og sandhed imellem ham og mig. Nu ser han på, hvor godt du ser ud, men udseendet vil gå bort. Du er ikke oplært som han. I når ikke op til hinanden i åndens rige. Og deri ligger ulykken. Jeg agter den fattige, sagde hun. Hos Gud kan han måske få en højere plads end mange rige. Men man må ikke på jorden gå over i et galt spor, når man kører fremad. Ellers vælter vognen, og I to vil vælte. Jeg ved, at en brav mand, en håndværksmand, har friet til dig. Det er Erik Hanskemager. Han er enkemand, har ingen børn, står sig godt. Tænk derover. Hvert ord, hun sagde, var som knive gennem mit hjerte. Men konen havde ret. Og det knugede mig og tyngede mig. Jeg kyssede hendes hånd og græd mine salte tårer. Og det er endnu mere, da jeg kom ind i mit kammer og lagde mig over min seng. Det var en tung nat, som fulgte. Vor herre ved, hvad jeg led og stræd. Så gik jeg om søndagen til herrens bord for at få lys i mig. Der var det ligesom en tilskikkelse. I det jeg gik ud af kirken, mødte jeg Erik Hanskemager. Så var der ikke længere nogen tvivl i mit sind. Vi passede for hinanden i stilling og vilkår. Ja, han var også en velhavende mand. Og så gik jeg lige hen til ham, tog hans hånd og sagde, er dine tanker endnu til mig? Ja, evig og altid, sagde han. Vil du have en pige, der agter og ærer dig, men ikke holder af dig, men det kan vel komme? Det vil komme, sagde han. Og så gav vi hinanden hånden. Jeg gik hjem til min madmor. Guldringen, som sønnen havde givet mig, bar jeg på mit bare bryst. Jeg kunne ikke sætte den på min finger ved dagen, men kun hver aften, når jeg lagde mig i min seng. Jeg kyssede ringen, så at min mund blødte ved det, og så gav jeg den til min madmor, og sagde, at i næste uge ville der blive lyst fra prædikestolen for mig og Hanskemageren. Så tog min madmor mig i sine arme og kyssede mig. Hun sagde ikke, at jeg ikke duede, men dengang var jeg måske også bedre. Skønt jeg endnu ikke havde prøvet så meget en verdens modgang. Og så stod brylluppet ved køndelmisse. Det første år gik godt. Vi holdt Svend og dreng, og du, Maren, tjente os. Åh, I var en velsignet madmor, sagde Maren. Aldrig glemmer jeg, hvor mild I og jer mand var. Det var i de gode år, du var hos os. Børn havde vi da ikke. Studenten så jeg aldrig. Jo, jeg så ham, men han så ikke mig. Han kom her til sin mors begravelse. Jeg så ham stå ved graven. Han var så kridhvid og så bedrøvet. Men det var for moderens skyld. Da siden faderen døde, var han i fremmede lande og kom ikke her.
og har ikke heller senere været her. Aldrig giftede han sig, ved jeg. Han var nok prokurator. Mig huskede han ikke. Og om han havde set mig, så havde han dog vist ikke kendt mig igen. Så fæl jeg ser ud. Og det er jo også meget godt. Og hun talte om sin prøvelsers tunge dage. Hvorledes ulykken ligesom væltede ind på dem. De ejede 500 rigsdaler, og da der i gaden var et hus at få for 200, og det ville betale sig at få det revet ned og bygge et nyt, så blev huset købt. Murer og tømrer gjorde overslag, og det videre ville koste 1020. Kredit havde Erik Hanske Mager. Pengene fik han til låns fra København, men skipperen, der skulle bringe dem, forliste og pengene med. Da var det, jeg fødte min velsignede dreng, som her sover. Fader faldt i en svær langvarig sygdom. I 3/4 år måtte jeg klæde ham af og på. Det gik rent tilbage for os. Vi lånte og lånte, alt hvor tøj gik, og fader døde fra os. Jeg har slidt og slæbt, stridt og strabt for barnets skyld. Vasket trapper, vasket linned, groft og fint, men jeg skal ikke have det bedre ved vor Herre. Men han løser nok op for mig og sørger for drengen. Og så sov hun. Ud på morgenen følte hun sig styrket og stærk nok, som hun troede, til igen at gå til sit arbejde. Hun var netop kommet ud i det kolde vand. Der greb hende en rystelse, en afmagt. Krampagtigt tog hun for sig med hånden, gjorde et skridt opad og faldt om. Hovedet lå på det tørre land, men fødderne ude i åen. Hendes træsko, som hun havde stået med på bunden, i hver af dem var der en visk halm, drev med strømmen. Her blev hun fundet af Maren, der kom med kaffe. Fra byfoden havde der hjemme været bud, at hun straks måtte møde hos ham. Han havde noget at sige hende. Det var for sent. En barber blev hentet til overledning. Vaskekonen var død. Hun har drukket sig ihjel, sagde byfoden. I brevet, der bragte underretning om broderens død, var opgivet testamentets indhold, og deri stod, at 600 rigsdaler testamenteredes til Hanskemager-enken, der engang havde tjent hans forældre. Efter bedste skøn skulle pengene i større eller mindre portioner gives hende og hendes barn. Der har været noget mikmak med min bror og hende, sagde byfoden. Godt, at hun er af vejen. Drengen får nu det hele, og jeg skal sætte ham til brave folk. En god håndværker kan han blive. Og i de ord laver Herre sin velsignelse. Og byfoden kaldte drengen for sig, lovede at sørge for ham, og sagde ham, hvor godt det var, at hans moder var død. Hun duede ikke. Til kirkegården blev hun bragt. De fattiges kirkegård. Maren plantede et lille rosentræ på graven. Drengen stod ved siden. Min søde mor, sagde han, og tårerne strømmede. Er det sandt? Hun duede ikke? Jo, hun duede, sagde den gamle pige og så op imod himlen. Jeg ved det fra mange år og fra den sidste nat. Jeg siger dig, hun duede. Og vor Herre i himmeriges rige siger det med. Lad verden kun sige,
Hun duede ikke.